Brandhoff, dag 3 hernede på træningslejren. Hvordan er det at være kommet herned og være på græs så far? Jamen, det er dejligt. Solen skinner, og banerne er gode hernede, så det er dejligt at komme på nogle gode græsbaner igen. Første træningslejr på Tenerife var uden træningskampe. I morgen vender så en kamp mod Bodø Glimt. Hvordan bliver det ligesom også at skulle spille kampe på sådan en træningslejr her? Jamen, det er jo klart, det er lidt sjovere at spille kampen, end det er at træne. Nu havde vi en god træningskamp mod Esbjerg forleden også, og nu glæder vi os til at møde Glimt i morgen også. Bodø kommer som norske mester og har i efteråret haft en flot europæisk kampagne kørende. Hvad bliver det for en modstander? Jamen, der er ingen tvivl om, at det er en modstander på et rigtig højt niveau. Et hold, der scorer rigtig mange mål, og et hold, der også har gjort det godt i Europa. Så jeg forventer et stærkt mandskab, som er teknisk gode på bolden og er gode til at kreere chancer. Og der er personligt, hvad vil du gerne have ud af den træningslejr hernede, men også kampen i morgen? Jamen, det er klart, at jeg vil jo vise mig frem så godt som muligt, og det starter jo i træningerne, men også særdeleshed i kampene, så det gælder om at få særligt godt indtryk, så jeg forhåbentlig kan starte ind i den første kamp.